Hej, mit navn er Jim, og jeg vil nu vise, hvordan man laver et InDesign-dokument med korrekt beskæring. Når vi åbner InDesign op første gang, så har vi den her dialogboks, hvor vi kan trykke på Document under Create New. Vi kan også gå op i Filer og vælge New og New Document. Her får vi så en dialogboks frem, hvor vi har nogle forskellige muligheder. Til at starte med, der kan vi vælge, hvor mange sider vi skal have. Så kan vi vælge Facing Pages. Facing Pages er som standard altid slået til, men bliver egentlig kun brugt til hæfter og andre publikationer, der er lavet i opslag. Under Page Size kan vi vælge mellem forskellige foruddefinerede sidestørrelser. Vi kan også taste vores egen, for eksempel et visitkort, 85x54. Over til højre kan vi vælge mellem liggende eller stående format. Vi vælger det liggende. Nede i bunden her, der har vi margen. Som udgangspunkt vil jeg anbefale, at man bruger 3 mm margen, da vi på den her måde kan lave en sikkerhedszone. Den skal jeg nok lige vende tilbage til. Det vigtige, som er skjult heroppe under More Options, det er bleed, og det er vores beskæring. Det er den, der afgør, at der kommer beskæring på den endelige pdf-fil. Så der taster vi også 3 mm. Og så vælger vi OK. Her har vi så vores nye dokument. Vi har en beskæring, det endelige kant, og så vores margen, som vi har valgt at bruge som sådan en sikkerhedskant. Hvis jeg lige prøver at sætte visitkort ind, så kan vi lige kigge på de her 3 streger. Godt. Her har jeg sat visitkort ind, og så kan vi se, at der mangler beskæring. Vi har en hvid ramme rundt omkring, og det er det, vi ikke skal bruge. Så hvis vi lige sørger for, at der kommer beskæring på igen. Sådan. Så har vi nu de 3 mm beskæring, vi skal bruge, og vi har en 3 mm sikkerhedskant ind til alle vores tekst og logoer. Det er en god idé at bruge den. Så er vi sikre på, at det ikke kommer til at ligge for tæt på kanten. Hvis vi herude til venstre, klikker en gang og holder musen nede, og så vælger Preview, så får vi et billede af, hvordan visitkortet ser ud, når det er blevet skåret. Og vi kan så gå tilbage igen ved at holde musen nede og vælge normal. Alt hvad der skal ligge ved visitkortets kant, skal gå ud til beskæringskanten. Når vi så er færdige med vores visitkort, og vi skal lave en pdf-fil af det, så går vi op i Filer, og ned i Adobe PDF Presets. Her, der har du læstryk-profilen liggende, hvis du har hentet og installeret den, ellers så kan du gøre det på vores hjemmeside under Download. Du kan også bruge High Quality Print. Vi gemmer den et sted og kalder den visitkort. Trykker OK. Her i dialogboksen, der skal vi så lige ind under Marks and Bleeds og slå Crop Marks og Use Document Bleed Settings til. Crop Marks er de her små skæremærker, der kommer på, og Use Document Bleed Settings, det er de 3 mm, vi definerede i starten, da vi oprettede InDesign-dokumentet. Vi siger så Export. Og her har vi så vores visitkort med beskæring og med skæremærker. Det var alt for den her gang. Har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os på telefon 87 303 303 eller på info@læsdok.dk. Du kan også læse meget mere på vores hjemmeside under punktet beskæring. Tak for nu.